Det der sker lige nu er, at det har været super fedt vejr hele ugen. Men nu skal vi få markere det lortevejr. Det regner, og det første dag der koncert. Så vi er totalt nede. Prøv at tjekke ud. Det regner 2 mm. 2 mm, det er for sindssygt. Det er slet ikke sådan, det skal være. Og her på Roskilde, ikke? Der er fyldt med babes. Men det bliver awesome. Vi... Merci, fordi du er til. Det er Nikolajs lillebror, der har lavet hans madpakke. Og den 30. i 6. der har han lavet en lækker madpakke til Nico. Med en kinesisk smiley. Og det hedder... Hej. Mit navn er Enoch Genwang. Kan du se den? Ej, jeg gider fast. Er den der, hvor han sidder med grønlænderen? Ja. Over fuck hot. Bakke kan godt lide grønlænder. Så kommer vi sådan her. Jeg prøver at gøre det igen. Du bare slutte af med mig. Høj. Vent, nej, jeg skal lige gøre den færdig igen. Okay. Høj. Mit navn er Enoch Genwang. Fuck Roland. Det er bare sådan. Ja, vi sidder og snakker om spidsnøgenhat. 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 Skal vi se spidsnøgenhat? Ja. I morgen. I morgen spidsnøgenhat. Spidsnøgenhat. I morgen. Spidsnøgenhat. Du er sindssygt. Eller skammen. Prøv at kigge igen, kan nu gør jeg Du har bare en grande næse, mand. Ram mit kamera. Lige på Nikon. Hvad er den der klasse? Ja, klasse. 9. Væk på død. 9. klasse. Den er så mit Det er ikke ligesom, nej, men jeg tror det er ligesom i Sverige. Prøv at skrive det. Hvordan er klasserne i Sverige? Er der det før? samme, det er det samme. Og vi går i anden. Anden, det er der. Anden. Gymnasium G. Ja. Ej, hvor pinligt. Så er det så gammel, det var. Martin Taylor skal nok gøre det. Det klip, vi lige har set her, der er vi lige blevet taget hårdt i røven af nogle svenske piger, eller danske piger, som sagde, de var svenske, og ej, man føler sig dum. De var så gode. Men vi skal besøge dem i morgen i jeres camp. Det er fedt. Hallo, dreng. Martin væk. Hvorfor der ikke kommer så mange mennesker, når der er kameraer, så kommer alt bare. Lige efter. Vi elsker Roskilde!